Jeg prøver at give et eksempel på en redoxafstemning under anvendelse af oxidationscellsbegrebet. Og først vil jeg lige definere, hvad består ved en oxidation. Oxidation, det betyder afgivelse af elektroner, og det er ofte metaller, der gør det. Vi kan tage et eksempel kobber her, som gerne vil danne en kobber 2 plus ion, og så kommer der 2 negative elektroner. Og en reduktion, ofte ikke metaller, som undergår det, vi kunne skrive klor, optager en negativ elektron og bliver til en Cl-. Og det eksempel, jeg gerne vil have, det er faktisk fremstilling af klor, eller diklor, som er en svag gul gas. Så dannes der mangan 2-ioner, og vi starter med noget violet permanganat, MnO4 1-. Og så har vi sådan nogle kloridioner her. Og opløsningen er sur. Vi kan altså senere afstemme det med hydroner, som er H+, når vi skriver med de her ligninger. Og vi har nogle regler for tildeling af oxidationstal, og det er sådan, at en ikke sammensat ion, som denne her Cl-ion, kloridion, den får tildelt samme oxidationstal som ionens ladning. I det her tilfælde, hvor vi har permanganat-ionen, der er det en sammensat negativ ion. Der er det sådan, at H har i forbindelser 1+, og O har i forbindelser -2. Og så ser vi, at det samme oxidationstal for denne her sammensatte ion, det er -1 under den der. Og så er der altså 4 oxygen, som hver får -2, det giver -8. Hvad skal man lægge til -8 for at få -1? Det må være +7. Klor er et diklor af grundstof. Hver af de 2 klor får tildelt oxidationstallet 0. Men da der er 2 klor her, så går vi hen og sætter et total herhen med det samme. Herover der har vi en ikke sammensat positiv ion, mangan 2+, så den får oxidationstallet 2+. Og nu kan vi se, at mangan ændrer oxidationstal fra 7 til 2, det går altså 5 ned, så sker der en reduktion, red ned, og tilsvarende kan vi se her for klorsystemet, at der får vi, at 2 klor går 1 op, ox. Nu er det sådan, at det samlede stigning, samlede fald i oxidationstal skal være det samme, fordi det svarer til at sige, at det antal elektroner, som det ene delsystem afgiver, det skal være med til det, som det andet delsystem optager. Så vi skal gange den her med 2, så bliver det 10, så skal vi gange den der med 5. Men det er ikke nok at gange på krykken, vi skal også have det op på koefficienterne. Så det vil sige, at vi skal have et total her, og vi skal have et total her, og så skal vi have et 5-tal her for en diklor, og så skal vi have et 5 gange 2 herhen, så der i virkeligheden står 10. Nu har vi opnået, at den samlede stigende samlede fald i oxidationstal er det samme. Så skal vi til at tælle ladninger. På højre side her, der har vi 0 ladning. Her har vi 2 gange 2+, det er 4+. Herover har vi 2 gange 1-, det er 2-. Og herhen skal vi huske, at vi har 5 gange 2, det er 10 gange 1-, det vil sige 10- plus 2-, det er 12-. Og herover havde vi 4+. Og det foregik i surt miljø, så har vi nogle hydroner, og der skal vi så selvfølgelig have 16. Og så har vi fået lige meget ladning på begge sider. Men reaktionen er ikke afstemt, fordi det er sådan, at vi kan se, at der på højre siden ikke indgår nogen hydrogen eller oxygen. Så vi tæller, at vi havde altså 16H herover, og vi har 2 gange 4, det vil sige 8O, så vi får dannet 8 vand. Og dermed har vi afstemt den. Og hvis vi ligesom lige skal repetere de oxidationstalsregler, der er, så var det 1. Grundstoffer har oxidationstal lige med 0. Også dem, der i naturen eksisterer som diatomare molekyler.
Hydrogen har i forbindelser normalt OT lige med plus 1, og oxygen har normalt oxidationstal lige med minus 2, og en ion har oxidationstal lige med ionens ladning, og hvis den er sammensat, så må man så tage højde for det, som oxygen og hydrogen har. Og 5. Et molekyle har OT lige med 0, og så må man så se, hvad hver enkelt komponent inde i molekylet, hver enkelt atom har, i det man tager hensyn til de øvrige regler.